Goddag, mit navn det er Rasmus Borg fra IT-staben. Jeg skal fortælle lidt omkring de optageklemmer. I har i jeres mediekasse 6 optageklemmer i forskellige farver. Hvis vi lige prøver at samle en af dem op, så heroppe for oven, der vil I kunne se, at der er et lille hul. Det her mikrofon den sidder, så hvis der I retter jeres lyd mod hullet, så får I den bedste optagelse. Nedenunder der sidder der en masse huller, og det her lyden den kommer ud fra. Hvis vi går over i den ene side, så kan I se, at der er en skyder med 3 valgmuligheder. Hvis vi tager skyderen og sætter den op på rec, så er I klar til at optage jeres lyd. I tager efter jeres finger og placerer på de 2 metalknapper. Derefter vil optageklemmen lyse rød, og I kan optage jeres lyd. Når I er færdige med at optage, trykker I bare igen, og den giver et lille kort grønt blink. Herefter tager I skyderen og sender den ned på play, og så kan I trykke på de her 2 metalknapper igen, og jeres lyd afspilles. Når I ikke bruger optageklemmen, så er det en god idé at sætte den på off, sådan så den ikke står og bruger for meget batteri. Selve optageklemmen den kan åbne og lukke, og kan hænges fast i alt muligt, om det så er i tøj eller garderoben eller andre steder. Jeg vil lige hurtigt prøve at vise jer, hvordan der I skifter batteri. I tager en stjerneskruetrækker og skruer et lille låg af. Herunder der ser I 3 batterier. Det er typen LR44 batterier. Så hvis I skifter den, så skal I fat i en LR44 batteri. Efter kan I sætte dem i igen, og så skrue låget på igen, og så er optageklemmen klar til brug. Jeg håber, at I finder den her video her brugbar. Kan I have en fortsat god dag, og held og lykke med optageklemmerne.